Hey, du der! Er det mig, du snakker til? Ja, dig! Har du ikke ønsket dig at skyde dine søskende før? Nej, altså det er ikke sådan noget, jeg har overvejet, men det lyder da ellers meget nice. Perfekt, så skal du bruge det her! Hvad er dog det for noget? Okay, hvad er det så, du har givet mig her? Kæft, det pakker meget ind, mand. Det her, det er værre end fanpost, som gør det her. Hvad er det? Det er sådan en! Det ved! Det er en splatpistol fra Kina! Og nu her, jeg vil ønske, at jeg kunne finde det klip af Double Day fra Edit, der siger hold op! En splatpistol! Men du ved, jeg er lidt over det hele, jeg kan ikke finde den. Og hej folkens, velkommen til Lort for Internettet, en af jeres yndlingsserier på den her kanal her. I er virkelig, virkelig glade for den serie med Lort for Internettet. Det er jeg rigtig glad for, fordi det er virkelig sjovt at sidde og lede efter det her. Det her er nok noget af det største lort, jeg har købt længe. Det her, det er en splatpistol. Jeg mente faktisk, da jeg kaldte den det. Ej, jeg ved ikke, hvad man vil kalde den. Men det her, det lyder ret, det ser ret slemt ud, ikke? Men det er bare roligt, det er ikke en rigtig pistol. Det er legetøj, hvis jeg havde regnet det ud. Jeg kan ikke andet end at tænke lidt Transformers logo og Cumblebee. Det her, det skulle være en splatpistol. Og hvad er det så for noget? Jamen, jeg ved ikke, om I kender de her Orbeez-agtige ting her. Som her. Men ideen med det er, at den her pistol her, der har de her vandkugler, som du lægger i vand. Og dem vil du så bagefter få til at blive større. Og så vil du bagefter tage og åbne det her lille. Hallo, må jeg lige åbne? Mange tak. Åbne dem op, så vil du smide dine små vandkugler ned i her. Og så vil du skulle trække ned, og så. Så vil du skyde med de her små vandkugler. Så det her skulle være en pistol, hvor du kan skyde med vandkugler, og så bagefter kan du så få lov til at skyde, hvad du har lyst til, fordi det er bare små kugler med vand i sig. Så du ved, du slår ikke nogen ihjel med den. Så ved I hvad? Skal vi ikke prøve at lægge noget vand på dem her, og se hvordan det er? Og en ting jeg lige bliver nødt til at vise jer. Grunden til, at jeg købte lige præcis den her, fordi der er faktisk mange forskellige modeller, der er faktisk en del rigtig, rigtig fede af sådan nogle her pistoler her. Det var meget på grund af annoncen for den her. Prøv lige at se det her billede her, som de bruger til at reklamere for den her pistol her. Det der, det ligner ikke noget særligt sådan, hvad kan jeg sige, politisk korrekt, sådan at vi har børn med våben. Nogle af dem ligner åbenlyst nogen, hvor man tænker, du er børnesoldat eller sådan noget. Og så der har vi den her, der er egentlig værste. Prøv lige at se farmand her, der står med sin søn, ikke? Der lige skal lege med en riffel, og det er bare lidt, man kan allerede se der. Far tænker bare, så søn, ikke? Nu kommer du til at lære, hvordan det føles, når geværet ryger tilbage i hovedet på dig. Fordi du er slet ikke klar til rekylen, der kommer. Så jeg synes, det var sådan et mærkeligt billede. Så jeg tænkte, så prøver jeg den her, fordi den lå til det billede. Så ja, jeg valgte det værste produkt ud af dem alle sammen. Og hold kæft, hvor ser det her cheap ud. Men prøv lige at se det her. Der er den der guldmaling, der er på det, ligger på det sorte. Det er altså det er virkelig, virkelig shitty quality. Men skal vi ikke bare få prøvet at fylde vand på den, for skulle vi de her dimser her op med lidt vand, og så ser vi, om vi kan få den her til at skyde nogle kugler afsted. Og eventuelt om den bliver god, og skal vi ikke lige vurdere det her dejligt cheap plastik. Slet ikke fordi, på det tænke, den her kostede 50 kroner eller sådan noget. Og undskyld mig, nej, 63 kroner har den kostet. Plastikken på den her føles som noget, der har kostet 2 dollar eller sådan noget. Det er det billigste af det billigste Kina-plastik, du kan få. Så det skal virkelig være det værd, det der er inde i. Fordi man, du kan få en softgun, der kan skyde, der rent faktisk er decent for 50 kroner. Som faktisk vil være sådan decent, lige decent. Men den her, den er bare skrald. Altså, den er virkelig skrald, hvordan den er. Så lad os håbe, den så også virker godt. Jeg bliver lige nødt til at rose kineserne for de perfekte instruktioner. Prøv lige at se, hvor dejlige de er nemme at forstå, ikke? Jeg ved så meget, hvad der står, og jeg har bare hældt halvdelen i den her lille en her, fordi jeg tænker lidt, ja, jeg ved ikke, om de kan få lov til at ligge der for lang tid, om de kan risikere at ligge der for længe, og så bliver for store eller sådan noget. Så jeg prøver lige med den her lille del her først. Så det tager vi sådan en time. 1 hour later. Jeg tror, det er den rigtige størrelse. Så det er sådan nogle kugler. Det er
Ja, bare basically egentlig bare, ligesom du ved, ligesom når du har de der poser, man ikke må spise, så det er små kugler, som der bare har sugt vand, og så er de så blevet fint store. Og det skulle så være meget simpelt. Det var hvis meningen, du bare fylder dem op i toppen af den her gun her. Så hvis vi lige tager og lige skaffer os nogle kugler, som der ikke er fyldt til med vand, så burde vi bare skulle åbne den her top her. Og det er verdens mest nederen magasin. Altså prøv at se det her på toppen. Det er bare et hul. Jeg kan ikke forestille mig, hvordan det er jeg kan ikke se, hvordan det nogensinde skulle fungere som magasin, det deroppe. Men lad os prøve. Det ligner egentlig på billederne, det ligner det faktisk, det meningen, at bare fylder den helt op til randen. Men lad os bare lægge et par få i starten her. Åh nej, hvor. Jeg har allerede en, der... de hopper monster meget. Hvem i den? Skal vi prøve? Er det bare mig, der fløj den ud, før jeg overhovedet havde skudt? Okay, lad os se igen. Okay, sådan her. Så. Hallo? Hallo? Du må godt skyde noget. Noget siger mig, at den er lidt generet, du ved. Den har ikke lyst til at vise, den skyder på video. Hvad? Hallo? Den falder ud i stedet for at skyde den. Godt. Har jeg flere skud i den, eller hvad er det? Nej, der ligger skud i den endnu. Måske skal jeg bare prøve at fylde den op, i stedet for at i stedet for det andet her. Nej, nu flyver den over det hele. Godt, okay. Nu virker det. Nu har vi en. Er du klar? Der var faktisk en i, og den skød faktisk egentlig sådan okay hårdt. Wow, okay. Tror jeg, vi kan gentage succesen? Nej, den faldt ud før den fik lov. Og nu sidder I nok og tænker, Robin, vi kan ikke se, hvad du laver, hallo? Bare rolig, der har jeg tænkt på, vi har jo faktisk engang 3D-printet sådan et shooting target. Skal vi ikke lige tage den frem, og så prøver vi at se, om den her rotning skyder, og om man kan sigte med den her. Så den her herovre, og ja, det er sokker med fisk på. Fantastisk, ikke? Rigtig fantastisk. Ved du hvad? Så har vi stillet den der, og den er med det komplette, autentiske, manglende skyld to midte. Det er vi altid glade for. Og så prøver vi og ser, om vi kan skyde og ramme den i femmeren. Vi prøver faktisk at sigte. Ja, hvor meget det end det kommer til at lykkes. Den fløj over! Den lader top op i luften. Okay, lad os prøve en gang til. Det var bare en fuser. Ja, okay. Hårdt skyder den ikke. Skal vi prøve for sjov at se, hvor hårdt vi kan komme til at skyde, hvis vi gør sådan her. Point blank. Wow, den rykkede sig lidt, men jeg tror faktisk ikke engang, det var nødvendigvis. Selv i kuglen der gjorde det. Okay, det var faktisk rimelig hårdt. Det vil jeg sige, det var faktisk imponerende. Så ja, den virker, altså, det virker faktisk overraskende, når man tænker på, at det her, vand, det er sådan en kugle med vand i, altså. Så. Det er nogle af dem, de flyver sådan lidt mærkeligt. Hallo? Der er sådan masser i, det er ikke lige det tomme. Tja, altså man kan vel sige, at den virker med, altså det er ikke sådan, altså det virker, altså prøv sådan her. Nu prøver jeg at holde den helt stille, så. Ja, jeg sigtede på nummer 5, den ramte nummer 1, så. Altså sigten den virker whatsoever ikke, altså den er broke. Så jeg ved ikke, hvad der mere tilbage at sige om den her, ikke? Udover at den er vel meget fed, altså. Det er ikke det værste ord på internet, jeg har prøvet. Den virker rent faktisk. Men $10? Are you serious? $10? Men der er én ting, vi mangler at teste med den her, ikke? Og det er noget, jeg ved, at nogen af jer nok vil spørge om, det er. Gør den ondt at blive ramt med? Skal vi finde ud af det? Og nu bliver jeg nok nødt til, hvis jeg ikke bliver bandet på YouTube eller et eller andet, at sige. Gør ikke det her derhjemme, guys. Pas på, I må ikke skyde jer selv med vandkugler. Pas meget, meget på, hvad det er, I gør. Fordi jeg gør det her kun fordi, jeg er en professionel idiot, og fordi, at du ved, jeg gør det for science. I don't know. Så er I klar? Nu gør jeg det. Det gjorde
faktisk overraskende ondt, det der. Jeg regnede med, at det skulle være sådan en lille sådan. Men det der går faktisk ondt, det der vi ikke blev ramt med. Altså, jeg havde tænkt den her som en, hvor jeg tænker sådan, åh ja, så kan jeg få lov til at skyde sammen med den her. Sådan, nej, den skal du ikke skyde folk med direkte. Det er ikke ligesom at blive ramt af en kugle i hardball, altså. Det gør væsentligt mere ondt, men det her, altså, jeg kan stadig mærke, at det er blevet ramt. Kuglen, den flækkede også, så den skyder faktisk ikke ret hårdt, når man tænker på det. Lige for I kan se sådan lidt, hvor kraftigt den egentlig skyder. Nu prøver vi lige at skyde sådan direkte. Nå, selvfølgelig kommer der ikke noget ud. Prøv nu at lade være med at bare droppe dine kugler. Prøv at høre, det er altså ikke sådan, det lyder for noget, du har lyst til bare at blive ramt af. Det skyder ret hårdt, den her. Nu prøver jeg lige at skyde på den anden side af rummet på den her tavle. Så prøver vi at høre, hvor højt det siger, og om det siger lidt mindre hårdt. Jeg vil bare sige i starten, det her, det er sådan, at du ved, det er sådan, hvis nu du ikke er så meget til hardball, så kan du spille softball. Haha. Så ja, alt i alt er jeg lidt imponeret over den her. Altså, den er virkelig skodkonstrueret. Altså, det her er det billigste kinebræs, du kan købe. Men med det sagt, så virker den rent faktisk. Og det er mere, altså, jeg kan stadigvæk godt mærke lidt der, hvor jeg ramte mig selv i håndfladen, så det er mere. Den skyder altså også hårdt nok til, at ligesom efterlader et lille mærke, tror jeg. Så jeg vil ikke anbefale, at gå rundt og skyde din kæreste med den her. Det er sådan noget, jeg tror, hvis jeg skyder efter som rigtig med den her, så vil hun flække mig noget så grusomt. Eftersom at allerede når jeg skyder efter en med Nerf-pistol, så bliver hun helt vildt sur. Så. Men den er nok ikke lige noget, jeg vil anbefale at skyde efter andre mennesker mere stadigvæk. Fordi den skyder altså lidt hårdere, end man lige skulle tro, den gør. Så ja, yeah, altså en sjov stykke legetøj, vil jeg i hvert fald sige. Jeg kan godt lægge en link til den nede i bunden. Jeg ved ikke, hvorfor du skulle have lyst til at have den her, men I don't know, hvis du tænker, du skulle have det. Og ellers så vil jeg egentlig bare sige rigtig mange tak for, at I så med, og det er dejligt igen at have en episode af Lort for Internet, hvor det ikke er helt lort, men det er stadigvæk ikke fantastisk. Og hvis du har andet lort fra internettet, du synes, jeg skal kigge på, som jeg skal købe, sådan, så du slipper for at spille dine penge på det, send en kommentar med, hvad det er, du synes, jeg skal kigge på. Så vil jeg sige rigtig mange tak for at se med, og ja, se jer.